Hej det sammen. Martin Vam her. Jeg er her med Markus helt derovre. Vink, din sum. Ja, og dabben. Vi er her med en crosser bar challenge, og det bliver rigtig hyggeligt. Og hvis det bliver kedeligt, så har vi en lille overraskelse til jer. Kun hvis det bliver kedeligt. Forhåbentlig bliver det ikke kedeligt. Så ja, vi er tilbage med det første skud om lidt. Er du klar? Ja. Så skud. Tag det skud. Det var det skud. Jeg ser på skuddet. Hvem har vi nu? Surprise, det er Markus igen. Tag dit skud. Ingen måtte gå tilbage. Lort. Rip. Tilbage om lidt med mit. Her har vi MC. Der er en MC. Jeg laver det skud. Fuck mit liv. Du er klar på mit 3 skud. Dansk og værd. Lige bare. Du skal ikke skyde længere væk nu. Så gangster den. Kom så. Der var lige... Lad mig bare lige hurtigt sige... I ved... Den røg dejligt langt væk. Den ligger derovre i sandkassen. Afsted, Marcus, afsted. Vi er tilbage lige om 2 sekunder med mit. Hvis jeg rammer den nu, så har jeg ramt 3 gange i streg. Hvis han ikke kan nå det med, så kan du ikke nå det med. Nej, jeg ved det. Det er rigtigt. Han missede! Dam. Okay, kom så. Jeg ved ikke. Vi sætter tilbage på replayen. Efter at have set det igennem, har vi fundet ud af, der var ikke crossbar. Nej! Hvorfor? Gud, jeg stiller bare så coke og fucker mange grimme damer. Hvad sker der? Altså, det gør, at du sniger for coke og fucker en masse grimme damer. Ja! Men du er også grim selv, så det er derfor. Det er derfor, han hedder dig. Markus. Vi må komme videre med skuden. Åh, nej, jeg kan ikke. Jo. Jeg er trist. Skuden må komme videre. Det her bliver det bedste skud i historien. Du må stå langt bagved. Langt bagved. Over i den side. Du bliver nødt til at stå over i den side. Okay. Det her bliver det bedste crossbar i historien. Er du klar? Jeg er klar. Han misser! Hvordan er det at misse? Det er godt nok, fordi du har misset alle sammen, og jeg har ramt 2. Nej. Trist. Markus, ja. Jeg er klar. Okay. Hej, er du ready? Vi er klar. Den ramte, ikke? Men du ved... Jeg er ikke rigtig nemlig at sige, du skræl. Den skår du ikke engang på. Jeg skår ikke med det. Vi er tilbage om lidt med det sidste skud. Det er rabonet. Den sidste. Den sidste skud. Før allerede 2 år. Spørg det lige samarbejde. Jeg gider den ikke, MC. Trist. Vi er tilbage lige om lidt igen. Markus, vi har noget, der aldrig har været med før. Er det ikke rigtigt? Jo. Det er meget sindssygt. Vi har bold. Det er fucking sindssygt. Ja, men det er ikke det. Hvad skal jeg lave? Det er ikke det. Nå med bolden. Fuck bolden. Sut din handpik. Fuck i bold. Vi har... Det er min. Jeg gider ikke lege med dig. Jeg fik mod på fingeren. Vi er tilbage lige om lidt. Fy smidt crossbar. One man. One. Frisbee. Yeah.
One crossbar. Let's hit it. One attempt. One hit. Kom på skrollen og spar. One attempt, one hit. One main, one frisbee, one crossbar. One attempt, one hit. Ah! Fuck, jeg ramt! Det var en disco. Sorry, hvor sindssygt det var. Disco frisbee. Vi er tilbage om lidt. Okay, nu er jeg klar til at skyde ordentligt en. Fordi før så fightede jeg grovt. Og nu håber jeg bare på, at jeg kan skyde den højere end derfor. Jeg har ikke prøvet mig om at skyde. Kom så. Lad os lige prøve at se, hvor den lander henne. Den lander hele vejen derovre. Her hvor min tykkefinger er. Her hvor lander den også. Ja, der lander den også. Den, og så er der den derovre. Ja. Trist. Han er klar igen. Jeg rammer den her. Den ramte! Stolpe challenge complete. Fuck, better than before. Nu har jeg tænkt mig at lave det sygeste i historien. Er I klar? Han misser. Hvor trist er du lige nu, MC? Fra A til 10? 14. Okay. Vi tager 3 skud hver her med frisbee. Jeg har taget 3, Markus har taget 2. Fælder den anden. Hvor skal du stå den? Der. Der. Okay. Er du klar? Okay, fordi der ikke var nogen af os, der ramte, så vil jeg være sød mod jer. Jeg har faktisk en video på min telefon, hvor jeg rammer overlæggeren med en frisbee. Så den sætter ind nu, så kan I nyde den. Ja. Tak for den her video. Vi ses. Skrald. Hej hej. Hej alle sammen. I dag vil jeg vise dig, hvordan man skyder. En dag med den dårlige hånd, fordi jeg er så god på det her. Prøv bare at tage det.